Der er en masse objekter, der er neutrale. Der er ikke noget galt med en kaffekop, der er ikke noget galt med tæpper, der er ikke noget galt med mænd, med kvinder, børn, unge, gamle, chefer, veninder, venner. Jo, måske nogle venner, nej. <laughs> <laughs> Men I kan se, hvad jeg, hvad jeg tænker på her, ikke? At det, vi gør, det er, at vi faktisk arbejder med de links, der er hen til tingene. Og hjælpe med, at... Øh, man ikke får startet det, man kalder en... Altså synapser, når de fyrer efter hinanden, så kalder man det en synfire chain. Så det er sådan en kæde, der går i gang. Og jeg har også hørt det engelske udtryk, train of thoughts. Uh, og det, det, man kan have sådan en, noget der starter det i underbevidstheden, og så kører det bare af. Plus at den bevidste del af hjernen vil hjælpe til med at lave det endnu vildere. Åh oh, nej, det går nok galt, vi skal til Grand Canyon. Jeg hørte om nogen, der faldt ned der engang. Og jeg, altså, jeg fik mange behandlinger efter at øh, der havde været øh, de flyderfløjende i World Trade Towers til flyskræk. Fordi folks flyskræk, nogen havde det måske i forvejen, men nogen fik det rigtig trigget, da de så det der.